Denne film er optaget dagen før juleaften og under selve juleaften og 2008. Jeg husker julen og 2008 som en meget behagelig og rar jul. Måske fordi, at hele året og 2008 havde været et meget travlt år med mange forskellige slags udfordringer. Men det meste nåede at falde på plads inden julen. Jeg var blevet tilbudt en lederuddannelse i brandvæsenet, og jeg havde været på forskellige kurser for at blive kvalificeret til at komme på den egentlige lederuddannelse. I oktober og november måned år 2008 var jeg på det egentlige lederkursus. Det foregik på Beredskabsstyrelsens store træningsområde, der næsten var en helt lille by, i Tinglev i Sønderjylland. Og jeg var kun hjemme på besøg i weekenderne. Jeg er bestået og er nu hjemme igen. Har du set, jeg satte ned i skål, eller lær på det, og så med brosten til at holde på det? Ja, så kan du det er meget smart, ikke? Vores søn Mikkel havde gennem noget tid været meget skoletræt, og han havde vanskeligt ved at finde ud af, hvad han ville arbejde med. Og han var begyndt at ses med nogle af de dårlige kammerater. Så han havde været et halvt år i Norge for at prøve kræfter med den vilde norske natur og afprøve forskellige former for håndværksfag. Mikkel er også kommet hjem til Danmark igen, med et lidt fornyet syn på livet og med en stor oplevelse i Norge bag sig. Så vi skal alle holde jul sammen i vores hjem på Bagnehøjvej i Lyngby. Klokken kan være med at ringe. Vi kommer ikke til at tørste i denne jul. I forbindelse med mit kursus i Tinglev har jeg flere gange været over grænsen til Tyskland og handlet ind i de billige grænseforretninger. Og har haft varer med, når jeg kom hjem fredag eftermiddag for at holde weekend. Vi har nu i kælderen et meget stort lager af øl, sodavand og vin, alle mulige varianter af cider og meget mere. Lageret kommer til at vare et godt stykke ind i det nye år. Og der vil selvfølgelig også blive stillet noget til rådighed for familiens unge mennesker, hvis de skal holde fest. I dag er det dagen før juleaften. Det er tirsdag den 23. december 2008. Rikke og Mathias er i gang med at pynte juletræet, og Tinas afrikanske dagplejebarn, Kjeld Silas, er også til stede. Det er nu blevet selve juleaftens dag, og Rikke er i gang med at lave marcipanslik. Og som så ofte før, skal jeg juleaftens dag være brandvagt i Lyngby Kirke ved hele tre julegudstjenester, hvor der forventes at komme rigtig mange mennesker. Tiden er nu inde til julemiddagen. Bagefter skal vi åbne gaver, og sidst på aften har Tinas veninde Lisbeth lovet at kigge forbi. Rikkes kæreste Emil vil ligeledes kigge forbi, når han er færdig med at holde jul med sin egen familie.
Skål, Mæk. Skål. Mm, den er god. Skål, Musi. Hænger der inde i jer,
Det var bare juleanden. Der står bare juleand, og så går man ud i en lang køre. Nej, en ko i alle mulige farver. Ja, den er sjov. Det er den fin? Nej, en stribet ko. Kan vi have brug til samme? Ja. Hvordan får man det her i blodet? Nej. Se lige her. En ko kommer i bus. I alle mulige farver. Er den ikke fin? Se mor. Ej, hvor er den fin. Det er en fin række. Kan jeg godt lide. Jeg tænkte, så er min helt her. Er det bare en ægge? Ja, hun er ægge. Hva? Står det her. Hva? Okay. Oh, det er også meget af chili. Ja, det er chili. Nej. Det gør du også, da du trykker indianerne i hånden. Mathias Perler skiller, det er fint for din mand. Det er fordi, det er chiefen. Det er en mere alvorlig sag. Hvor fint. Det var dejligt. Nu er det godt på en hård måde. Jeg laver færgehul, det var selv kæde. Tak alle sammen. Du vil sige tak for Peter. Lad os må lige sige tak for Peter. Ja. Det er mig. Den? Nej, den der. Du parrede på den lige før. Den? Ja, den der. Nå, den har du bare sagt. Det sagde jeg også. Jeg måtte sige til dig 20 gange. Jeg ved ikke, hvor det er. Hvad er det? Det er et marcipanbrød. Nej. Det kan man se på min sokken. Det skulle ikke være masser af pænbrød. Nej. Så er du. En skruetrækker. Hvad er det nu bits til? Det var så den første. Tak. Hvad så det? Hvor kan du købe den hen? Den er... Ja. Nej. Ja. Jeg fandt den med det på gaden. Man kan jo ikke sige, hvor man har købt den hen. Nej, det må man tro det lige. Tak. Hvad så det for? Så har du fået væk. Ej, jeg bruger dem helt klart. Nej. Han er ikke selv på. Det er faktisk. Computeranlæg til dig. Den er så meget brug for. Tusind tak, Mathias. Jeg har siddet med. Det er vi fandme glad for. Ja, jeg tænker på, du har helt meget brug for det. Det. Så sæt højt her til din computer. Ja, det har jeg brug for meget. Men det er derude, man sidder med og skal slet ikke høre musik ordentligt. Nej, det er så jeg købte computeranlæg. Så Philip, det er også et godt værk. Ja. Tak, Mathias. Du var sødt. Det må jeg sgu sige. Det er sjovt noget. Det er bare meget, der sidder på. Helt så var jeg. Er det ved der lysmængel? Du stikker fra det? Ja, det er det. Det er fra lidt en julegave af. Tak, mami og far. Er det, hvad det er? Ja, det er den trøje. Hvad så for lyset? Du må bare nummer slappe af. Jeg vil gerne vælge en gave nummer af det. Tusind tak. Kan du prøve? Ja, prøv det. Så kan du en, Rikke. Tag en af de bæreste. Ja.
Der er også en, du kan gå med om foråret, tænkte jeg, ikke? Ja. Det er så dejligt. Ja, og mor og far. Det er bare noget, der... Den gave, du står med i hånden, ikke? Ja, det er bare så. Den er fin. Den er lille, man kan faktisk ikke se det her lys, synes jeg. Ja, det er pænt. Ja, skal vi prøve den på om lidt. Virker blå af det her lys, synes jeg. Ja. Jamen, den er lille. Mange tak, Rikke. Ja. Eller, ja, alle sammen. Flot, Mathias. Ej, hvor er det flotte, skat. Ej, hvor er jeg vild med dem. Det vil jeg på. Tak, Mathias. Ja, ja. Var du sød, Mathias. Jeg var faktisk, jeg har ikke engang kigget efter mig. Jeg tænker, at jeg over det, så står og kigger fra en gave til far. Så kigger jeg. Det er mega. Det er hovedpuden. Nej, tak. Det er mega. Tak, Mathias. Hvad er det? Det er hovedpuden. Det er bare lige sådan noget, lige så. Ja, nye sofa. Som også er sort. Det er en kæreste, der er sort. Det er mega. Mor og far. Med hovedpuden med jer. Forvandten. Man kan bare lade være med at gå med det sammen, mor, så er du fint her. Det hører sammen. Ja. Jeg skal gerne gå samtidig. Nej, præcis. Så er også hovedbud til dig. Prøv til. Der ligger det. Ja. Den er faktisk fed, den her. Ja, den ikke? Jo, mange tak, mor og far. Tak. Var det jo. Var det sød? Jeg ser, at jeg har lidt, så der kan til Mathias. Hvad, mand? Mange tak. Hvorfor? Den virker jo ikke den sidste år. Nej, den virker for mig ikke. Jeg tænker, det var den her virke. Det må være, at jeg skal gøre det. Så det er, og du kan godt lide den film, ikke også? Jo, jeg har aldrig set den. Hvad er noget, den til Mikkel for far og mor. Nu igen. Drik lidt vand, synes jeg. Ja, det er det. Det er en kæmpe blyant. Ja, det. Det er sådan en kæmpe kugle. Ja. Så du slår dem op, når der gror. Ej, det så er der ikke nogen, der er gået ind i dem. Det er altså meget fedt. Hvad er det? Jo, det må jeg skal sige. Hvad er det for noget? Den skal altså bruges op, Mikkel. Så farmor har sin boremaskine lige op, ikke? Nej, jeg har også sat en. Hvad så? Ja. Tømmer. Hvad er det for en? Hvad er det for noget? En knærejle. Det er knæger. Og så kan man slå dem ned, når man bruger dem. Når man ikke bruger dem, så kan man slå dem op. Så man ikke går ind i dem. Ja, det er meget. Så passer dem til en tværs, fordi den er sort. Ja. Den er sgu da fed, den der. Så kan du pille den anden ned. Ja, ikke bare den op. Ej, de der er ikke knæger, ikke? Ja, men jeg ved ikke. Det er kun to. Jeg har mener ved at falde ned. Der er ikke der har en dør, eller hvad? Nej, der har hun købt IKEA. Nå, hun var dårlig. Nej, bare hul i den. Det er jo... Det er fint. Men der er stadig dejligt her, Maja. Du har en jakke her. Ja, fordi han har mange jakker, Mikke. Ja. Det er kraftigt, ikke? Jo. Så. Ej, det er Basse, men så tuller han ikke. Ja, det er Basse. Det er min ende. Okay. Bare jeg vil høre den. Jeg var bare stemt og købe den til dem. Stille Rikke fra far og mor. Nej, ikke. Ja, det skal der kaste. Åh, det er fire af dem. Jo. Jo. Kan jeg se? Hvad? Kan jeg se det? Der er sådan fire forskellige. Åh, de bliver ikke rigtig på. Og det er lige far, jeg slammer. Er det god, skat? Jeg ved ikke, hvad det er. Det er godt, hvor er det. Det er flot. Den kan passes. Altså, passes til din guld, du. Tak, det er ikke noget.
Pernille. Ja. Min veninde. Hun går i skole med ham der. Nå, okay. Hvad siger jeg? Jeg vil lige have, at han også har en masse ting. Mor. Skat. Vi stopper. Hvor er det fint, den her. Den er glad. Hvor er det fint. Tak. Er det ikke stop? Mathias. Hvor er mor? Jeg står lige med det, der siger over, så var jeg så meget. Ej, var det flot til dig med. Ej, var det flot. Den er rigtig pænt til dig med. Ja. Og er du flot, Bækken? Du er rigtig flot til dig. Kan du prøve at lægge julen af med? Ja, det er rigtig godt lide. Det minder meget om min... Hvad er det, der hedder? Hvad er det, der hedder? Nej. Er det ikke? Det er det, jeg tror. Prøv at åbne det. Prøv at åbne det. Det er ikke mig, så bare mig, der får æren på det. Jo, hvad er det? Hvad er det? Er det sokker? Er det sokker? Er det kæmpe sokker? Det er Bigfoot! Og han tager det! Det er Bigfoot! Har du galt en sokker, mand? Er der hul? Helt sikkert. Det er det. Er det ikke? Ja. Den der er fuldstændig vildt. Det er der, jeg også har hjulpet. Der er rigtig godt. Og et ur. Mange tak. Ja, du elsker dig et ur. Ja, mange tak. Det er så godt med et skokker. Hvad skal en lille rød ind i kælderen? En sand? Hvad er det? Hvorfor? Ur. Det er så en god. Det er sgu meget fedt. Ja, det er sgu klart. Du kan ikke prøve det. Godt åbne det. Ej, jeg skal starte ned og gøre mit telefon med mig. Er der ikke nogen, der snart vil tage sig sammen med mig? Jo, jeg vil gerne. Tak. Jeg har bare ikke nogen penge. Nej, det er jo ikke klart, at vi tager med mig. Nej, men jeg skal også nok have slået mit ur. Så er det for stort? Ja. De plejer at være ret store. Ja. Hvor meget med tid er småhåndede? Ja, jeg er småhåndede. Det er jo forsygt. Jeg kan ikke få det her B op, mand. Jeg gider ikke. Kan jeg ikke. Jeg synes, den er sej. Kan vi? Ja. Goddag. Han er altså ikke Mathias. Jeg føler sådan. Sidder du fast hele vejen igennem? Det er jeg sgu ikke nok. Ja, Mathias. Jeg forstår det. Jeg vil ikke lige sætte på bordet her, så tror jeg. Det er selv mig forstår. Det passer dig perfekt, Mathias. Må lige se. Emil som Mathias. Ja. På på skiferien. Det skiller mig meget. Skal jeg lige prøve det ud her? Jeg ser bredt over skuldrene. Jeg ser bredt over skuldrene. Det gør jeg altid. Jo. Kan det ikke på venstre hånd? Nu prøver jeg det bare. Det er ligesom mindre lukket. Ja, okay. Det går rigtig godt. Er klokken? Det er stort nok i hvert fald. Ja. Kan jeg se? Ja, du går bare få taget et par led af. Ja, par. Kig her. Tak. Der er noget i den, ikke? Ja, tak. Tak. Til Mikke. Tak, mor. Hvad far?
T-shirt. Det er økologisk bomuld. Det føles også helt ude. Mærke til det. Ah, hvad laver du for? Hvor? Det er sådan mærkeligt. M som Mathias! Hvad må du det her? Dårlige skriver her bagved. Kan du mærke ind med den her trøje her? Den er rigtig varm også. Ja, den er meget varm den her. Kan du mærke ind med den her trøje her? Hvor tyk den er? Normalt for skiferie. Ja. Kunne du sige, at du står med til min jakke? Ja. Helt det stykke her heroppe, det er så fandme en skilift med. Jeg får hende af jorden, ikke? Helt det stykke. Ja, så sejt. Jeg føler mig sådan lidt plastik. Nå, okay. Mange tak, mor, for dig. Du kan lide det? Ja. Hvad står der? Vi er nu færdige med at åbne de mange pakker, og vi har fået besøg af Tines veninde og kollega Lisbeth, og hun har sine to sønner Daniel og Lukas med.
Skal du spille PlayStation? Ja, jeg vil gerne. Så kom. Jeg skal ikke bare sætte kig på dig. Ja, det er bare Mathias. Ej. Nu er Rikkes kæreste Emil også kommet. Han har holdt jul med sin familie og er nu kommet for at udveksle julegaver med Rikke.